kom dagen, vi alle havde ventet på. 16. maj 2017. Booker-premiere. Klokken den er 20 minutter over 3. Jeg har været oppe i en halv time tid, men har faktisk ikke så råd stort set hele natten. Sådan ren forventning, glæde, spænding. Der har jeg rigtig svært ved at sove mellem den 15. og 16. maj. Nu har jeg pakket det hele. Madpakken er smurt. Kaffen er klar. Så det er bare ud på reviret nu her om lidt, og så ser man kunne være heldig og dygtig og nedlægge en premierebook. Knækkerbrej til jer alle sammen. Så er der en halv time til solopgang, og jeg er lige kommet op i stigen og sidde. Jeg har ikke set noget dyr på vej herude, så det kan jo selvfølgelig både være godt og skidt. Så nu er det tid til en kop kaffe. Så må vi se, hvad der sker. Så er klokken passeret 8 om morgenen, stadigvæk den 16. maj, og det er Booker-premiere 2017. Det har regnet hele morgenen. Det er næsten stoppet med at regne nu. Jeg har intet råvildt set overhovedet. Jeg har set ender og gæs, og duer, og fasaner og harer, men intet råvildt. Nu har jeg jo siddet her stigen siden solopgang, så nu vil jeg pyrse en tur rundt. Det var simpelthen morgenjagten 16. maj 2017. En våd omgang. Det regnede hele morgenen, fra jeg tog hjemmefra til nu her. Klokken den er 8:15 cirka, og sidder i bilen på vej retur igen. Da jeg gik tilbage over marken her, så jeg en enkelt buk på naboens mark, der bare lånte stille og roligt afsted. Svært at se. Jeg tror, det var noget mindre gaffelbuk, spidsbuk, et eller andet. Så dejligt at se et stykke råvildt i det mindste. Nu står den på bukketræf. Så der kan vi jo se, om der er andre, der har haft held med sig.
Så blev klokken 21:22, 16. maj 2017. Den første dag i bukkejagten er slut. Den startede ekstremt våd. Regn hele morgenen, regn faktisk hele dagen indtil klokken 6 om aftenen, hvor det klarede op. Tog ud stigen igen og så en enkelt mindre gaffelbuk komme lunden stille og roligt hen over marken. Kunne ikke komme til at afgive et forsvarligt skud, så undlod selvfølgelig at skyde. Jeg vil også godt lige se den ordentligt inden jeg afgav skud, for det er en buk, jeg sagtens kunne skyde væk, hvis det er. Så vi må bare prøve ud igen.